Dannelsen af proteiner kaldes proteinsyntese. Proteiner er opbygget af aminosyrer. Her på tegningen kan man se DNA som en spiral snoet dobbelthelix, som er bundet sammen af nukleotiderne. Nukleotiderne ligger over for hinanden i de her to kæder og passer parvis sammen, som man kan se her på billedet. Som det fremgår af tegningen, ligger adenin over for thymin og cytosin over for guanin, og nukleotiderne forkortes med deres forbogstaver. På billedet her ser vi et gen, som er et kortere del af hele DNA'et molekyle, som indeholder opskriften på, hvor mange og hvilke aminosyrer proteinet skal indeholde. Sammenkædningen af aminosyrerne sker på ribosomerne hernede, og så derfor er der nødt til at være et stof, som overfører opskriften på proteinerne fra den her kerne her til ribosomerne, som ligger i cytoplasmaet. Det her stof kaldes messenger-RNA. Messenger-RNA, som forkortes mRNA, bruges til første del af proteinsyntesen, som er transkription. På billedet her ser vi et enzym, som bliver kaldt RNS-polymerase, og det er det, der splitter dobbelthelixen i to enkeltkæder. Og det her foregår altså på det stykke af DNA-streng, som indeholder genet. Når det her er sket, kommer mRNA og placerer de RNA-nukleotider, der passer sammen med de nuværende nukleotider, og tager en kopi. I den her proces bliver thymin udskiftet med uracil, da RNA ikke har thymin. Uracil passer sammen med adenin ligesom thymin, som man kan se her på billedet. På tegningen kan man se den nydannede RNA-streng, som bevæger sig ud af cytoplasmaet gennem kernemembranen. Denne dannelse af mRNA ud fra DNA kaldes transkription, og transkription betyder altså, at den bliver omskrevet. Næste del af proteinsyntesen er translation. mRNA er nu kommet ud i cytoplasmaet, hvor det aflæses af ribosomer her. tRNA er et transport-RNA, og der findes 20 forskellige, da der er 20 forskellige aminosyrer. tRNA henter aminosyrerne herude ved cellemembranen og transporterer dem til RNA på ribosomerne. tRNA-molekyl kan herefter hente en ny aminosyre herude ved cellemembranen igen. De tre nukleotider på mRNA er tilsammen et codon, og det her codon passer sammen med et bestemt antikodon. Og det bestemmer, hvilke aminosyre tRNA skal hente. Sådan her fortsætter processen, hvor det hver gang bevæger sig 3 nukleotider hen af mRNA-streng, som man kan se her. Sådan fortsætter ribosomen til enden af mRNA-strengen, hvorefter aminosyrekæden er dannet. Aflæsning af mRNA er dannelse af protein via ribosomkernstranslation. Der vil nu være dannet enten et polypeptid eller et protein, afhængig af hvor mange aminosyrer, der er kædet sammen. Tilsammen danner transkription og translation, altså aflæsning og overførsel, proteinsyntesen, som er dannelsen af proteiner.